Det er skønt. Det er da altid spændende at komme ud på en rejse. Jeg har også været i Norge en gang. Det er også udlandet. Sådan er den pakket her. Og så lukker jeg her igen, medmindre du vil kontrollere, hvad der er i. Er du klar nu så? Ja. Ja. Grand Canyon. Det kunne jeg godt tænke mig, det der kæmpe vandfald deroppe. Det, der ligger på kanten af Canada. Ja. Ellers har jeg ikke noget særligt. Jeg synes egentlig ikke, det ville tiltrække mig så meget at bare komme til Amerika. De store. Der kunne jeg hellere tænke mig Island, hvis det skulle være, og Norge og sådan nogle steder. Det synes jeg kunne være spændende at komme op på Island og varme kilder og sådan noget. Og i det hele taget se, hvordan det er på Island på en eller anden måde. Hello! Welcome to Manila! Det havde jeg i hvert fald ikke forestillet mig. Ja, nej, det havde jeg så ikke. I'm ready now! Det kan man ikke forestille sig, inden man tager hjemmefra, hvordan ser det egentlig ud der. Og det hele, det vokser og gror og bliver stort og så videre. Og det hele er grønt. Det må ikke være rart at blive gammel og meget skrøbelig fysisk og psykisk og så videre. Så nu må vi se, hvordan det går. Men det er da rart, så lang tid det går godt. Men jeg tror, det har jo virkelig givet en ændring af min livsfølelse. At du kom, og at vi boede sammen der de der 2 år. Og alene det at have nogen at snakke med hele tiden, ikke? Det var også virkelig dejligt. Og nu skal vi snart hjem igen. Og hvad bliver så det næste?